Hej. Jeg vil fortælle dig om, hvorfor frygt, angst og stress er noget af det værste i forhold til din sundhed, din energi og din livsglæde. Det er sådan så, at din krop vil altid følge sindet og dine følelser. Og det betyder, at hvis du er bange, hvis du er stresset, hvis du har bekymringer osv., så vil der ske en kaskade af kemiske reaktioner inde i din krop. Det vil jeg fortælle dig om i den her video, og så vil jeg fortælle dig, hvad du kan gøre ved det. Mit navn er Michael Scherling. Jeg har udviklet Move-In-metoden, og det er en metode, som støtter dig og din familie og alle dine venner, som du kan tage med i det her, i at bygge sundhed, energi og livsglæde op indefra og ud. Fordi din fysiske krop, dit udseende, den måde du har det på i alt det muskuloskeletale, det er i virkeligheden et spejl af dit indre. Så dit organsystem, dit sind og din måde at trække vejret på, er et spejl på alt det, der foregår, eller vil spejle sig i det fysiske. Så jeg arbejder til daglig med patienter, som har svært ved at lave turnarounds i deres liv. De sidder fast i nogle voldsomme ting, smerter, hududslæt, mave-tarmproblemer, organubalance osv. Og en af de meget, meget store hæmmere til, at folk kan få det bedre, det er stress, det er frygt, det er angsttilfælde. Og det, der simpelthen er i det, det er, at dine følelser giver en kaskade af kemiske reaktioner. Så hvis du bliver vred, eller hvis du bliver bange, så begynder din krop at producere enorme med forskellige kemikalier, som gør din krop mere stiv, mere sur, og nedsætter dens evne til at regenerere hele, til at finde tilbage i en god, stærk, sund balance, hvor den kan producere energi og varme osv. Så først og fremmest, når du bliver vred og stresset og bekymret, så producerer den kortisol. Nogle gange begynder den også at producere de meget voldsomme stresshormoner, som adrenalin og noradrenalin. Og det påvirker hele dit autonome nervesystem, sådan så at normalt så har du cirka halvdelen af blodvolumen hernede i mausen. Men når du bliver stresset, så tænker kroppen, jeg skal ikke fordøje, jeg skal ikke sove, jeg skal egentlig bare sørge for at overleve. Så den tager alt det blod, som du har nede i organerne, og så banker den det ud i musklerne, så du kan kæmpe og flygte. Den bliver optimeret til kamp og flugt. Problemet er, at mange mennesker i dag er i sådan et slags kamp og flugt mode. Vi er stressede, bekymrede, har for mange tanker, lever for meget op i hovedet, og så er organerne lukket ned, det vil sige din krops rodnet, som er alt det, hvor du optager næringsstoffer fra, afgifter din krop fra, hvor du danner en masse hormoner fra, både alt lige fra forstadier til søvnhormon, til serotonin, dit lykkehormon, der danner du faktisk 95% nede i din tyktarm. Var du klar over det? 95% af serotoninet er dannet i din tyktarm. Det er kun 5%, du danner op i hjernen. Så altså, lykke kommer indenfra. Det kommer fra det her område. Det er ikke noget, du tænker dig til. Det er noget, du helt naturligt har, hvis du har en god, velfungerende krop, som er i balance og i sundhed. Så omvendt, hvis du mærker glæde, hvis du har følelsen af kærlighed og nysgerrighed og føler dig inspireret. Alle de der positive emotioner, de vil skabe en kaskade af nogle andre hormoner. Endorfiner, serotonin, alle mulige hormoner, som gør, at du åbner din krop mere. Du vil åbne din holdning, dit bryst åbner, dit hjerte åbner. Og der vil ske en kaskade af ting, som gør, at du får varme i kroppen, og den bliver blødere og bliver meget bedre til at hele, bliver meget bedre til at falde i søvn, når du skal sove, den regenererer, responderer godt på træning og så videre. Så det er meget farligt faktisk at rende rundt og føle dig stresset, bekymret, bange, kan slet ikke betale sig. Så stress kan du i virkeligheden oversætte med frygt.
Så hver gang jeg får en klient ind, der siger, Michael, jeg er så stresset, så kan jeg sige, du er så bange. Fordi, hvad er det, vi er stresset for? Jamen, jeg er stresset for, at min chef vil give mig flere opgaver. Jamen, hvorfor er du stresset over det? Ja, fordi jeg kan ikke følge med. Jamen, hvorfor kan du ikke sige nej, for eksempel? Eller hvorfor, du kan måske finde et andet arbejde? Jamen, det tør jeg ikke. Eller jeg tør ikke at sige nej, fordi hvad tænker han så om mig? Hvad tænker andre medarbejdere om mig? Så det er frygt. Eller jeg er så stresset, fordi jeg skal både gøre rent, og jeg skal også nå at købe ind, og jeg skal også sørge for sådan og sådan og sådan. Og hvis man går i dybden i det, og finder ud af at spørge ind til, hvorfor er det egentlig, at du skal alt det? Jamen, hvis ikke jeg får gjort rent, så synes min mand jo, at jeg er en dårlig kone, eller så synes min det og det, eller hvad vennerne synes, mit hus er grimt, eller hvis ikke jeg får passet min træning, jamen så er jeg bange for, at min krop den falder sammen, og jeg ikke er sund, og det er en masse frygt, der ligger bagved, når vi er stresset. Så er du stresset, så kan du stort set altid spørge ind til dybere og dybere, og finde ud af, at det er faktisk frygt, der ligger bagved. Det var en længere snak, men det, der er det interessante her, det er jo netop move-in-metoden. Og move-in-metoden har jeg bygget, fordi jeg selv har lavet en vanvittig turnaround for min egen sundhed, min energiproduktion og min følelse af livsglæde. Og hele historien bag det, det kan du høre inde på movein.dk, hvor der ligger en video, hvor jeg fortæller om det. Det er en anden historie. Men det, der er med move-in, det er, at den bygger på nogle naturlige principper, og det, vi arbejder på, det er ikke at ændre tanker og på den måde arbejde kognitivt og terapeutisk. Det kan man også, og det er mange gange nødvendigt og en rigtig god støtte. Men de her metoder, de arbejder kropsligt med dit sind, med bevægelser af dit rodchakra og dit hara-chakra, og det er der, hvor følelsen af sikkerhed og tryghed og det der, den der følelse af at føle dig hjemme i dig selv i virkeligheden kommer fra. Så jeg havde en klient tidligere i dag, og det har jeg stort set hver dag, men hun havde enormt meget frygt og dirret og rystet indeni, og så spørger jeg nogle gange, hvor slemt er det på en skala fra 0 til 10, og hun lå på en 8, og vi lavede nogle forskellige ting, og så faldt frygten rigtig meget ned, og den der uro, og der var stadig lidt sitren i hendes krop, da vi var færdige, men hun var grounded på en helt anden måde i sig selv. Move-in-metoden, den er med til at grounde dig. Den arbejder med de nederste, den arbejder med hele spektret af følelser, men specielt meget med i starten med de nederste centre i kroppen. Det er dit rodcenter og dit hara-center, som er der, hvor du opbygger følelsen af sikkerhed og tryghed i livet. Det er også der, din varmeproduktion stammer fra. Det er også der, dit stofskifte starter fra. Så det her med at få god varme ud i kroppen, i fingre og tæer, det er faktisk også derinde, det kommer fra. Så det her center her, det er i virkeligheden det, der skal være bygget op, når vi er mellem 0 og 7 år, de første år af vores liv. Det er der, vi skal være føler som en del af en familie, hvor vi kan være trygge og sikre, og hvor vi ved, der kommer mad på bordet, der bliver lavet nogle gode søvnrutiner til os, når vi er trætte, når vi er søvnige, så kan vi sove, når vi er sultne, kan vi få noget mad, og der er en familie omkring os, der elsker os. Får vi de der basale behov dækket på det tidspunkt, så vil vi være rigtig stærke nede i vores rødcenter og i vores hartercenter. Og har vi ikke det, jamen så vil vi få en kaskade af udfordringer senere i livet. Jeg har lavet Move-In, så den både tager højde om din sundhed, det vil sige, at vi arbejder rent fysisk på det her område her, på tarmsystemet og maven, alle de indre organer. Og så vil der ske det, at du også følelsesmæssigt kommer til arbejde, så du vil mærke en dyb, dyb ro i nervesystemet. Det vil sige, at du kommer ud af dine tanker og bliver forankret i din krop. Og det er et must for et hvilket som helst helingsforløb, du måtte være i gang i. Det er et must for at føle dig glad og have overskud i dit liv og kunne være der for andre mennesker.
Jeg anbefaler dig, at du går ind og tjekker MoveIn-metoden ud, movein.dk. Jeg lægger et link ned i bunden. Der kan du læse meget mere. Du kan gå ind og melde dig på. Det er sindssygt billigt i øjeblikket. Så skynd dig ind og kom på. Der er rigtig mange brugere på efterhånden, og der kommer flere og flere på hver dag. Jeg tager dig i hånden på en simpel måde, guider jeg dig igennem og klæder dig på med alle de redskaber, du har brug for til at gøre dig selv sundere, mere energisk og meget mere livsglad. Så jeg håber, vi ses. Hej hej.